Inden for de sidste par år, der har vi toptrimmet produktionen her. Sådan er, at vi i dag er oppe og have en produktion af 2.000 dansk kalv leveret til privatslagteri, plus 400-500 dansk køkvæg, også leveret til privatslagteri. Vi har toptunet med bygninger og med foringsanlæg og med pasning og det hele, som gerne på sigt skulle give sig udslag i et rigtig godt produktionsapparat og et rigtig godt produktionsresultat. Vi har 9 store råvaresiloer her, hvor vi kan have alle mulige forskellige komponenter i, vi vil bruge i vores kalveblandinger. Og så her har vi mineralpåslag, 2 forskellige mineralpåslag, sådan at vi kan køre en linje, hvor vi kører helt rene vitaminer og mineraler ind, og sojaskrå, rapsskrå, korn, roepiller, og hvis vi vil blande nogle andre ting i. Vi kan også køre med 3 forskellige slags kornsorter ind i vores blanding. Det er der også silokapacitet til. Heroppe bagved har vi noget avanceret nu. Det er, at vi tager kornet ind, og så fylder vi det i en af de der glasfibersiloer der. Og før vi sætter det ind, der kommer det igennem blanderen, og så tilsætter vi vand, så når vi får den ønskede vandprocent i kornet, som vi gerne vil have. Du kan lave specielt fôr lige nøjagtigt til den gruppe dyr, du ønsker. Og via PET laver vi 4 forskellige kalveblandinger for vores ægløst er stigende, og vores tilvækst er også stigende. Og det er både skyldet sektionering, men også et bedre fodersammensætning. Vi har en tilvækst på omkring 1250-1300 gram, og vi regner med at køre den omkring 100 gram af daglig tilvækst, fra de kommer ind til de går ud. Og foderoptagelsen vil vi også gerne have, at den bliver en lille bit bedre, fordi vi kan lave et mere velsvagende produkt ved at kunne tilsætte nogle ting til vores blandinger.